Jeg skal lige til at starte en ny NL200 Zoom session, og jamen, planen er bare at gøre ligesom sidst, spille nogle hænder, og så kigge et par udvalgte hænder igennem bagefter i G2 Wizard. En ting jeg lige vil sige, det er, som jeg også skriver her i den her videobeskrivelse på YouTube, så har jeg jo også den her anden aktiekanal, hvor at jeg snakker om aktieinvestering. Det er der måske nogle af jer, der synes er interessant. Jeg uploader meget regelmæssigt videoer herinde. Og ganske kort, så har jeg investeret i aktier siden 2009, og har den her portefølje på Nordnet på cirka 6,2 millioner. Men alt det her, det snakker jeg meget mere om på den her YouTube-kanal, hvis nogen af jer synes, at aktier er interessante. Men for nu, så er det egentlig bare at grinde lidt poker og se, om jeg ikke kan finde et par interessante spots. Så lad os se, hvad der sker. Vi kan se, at vi har en dansker. Det er vist Christian Frimodt, der sidder her. Så det kunne da være meget sjovt, hvis vi kan få en hånd eller to mod ham i dag. Jeg tagger også som sædvanligt bare alle dem, der ikke sidder med fuld stack. Og når de limper preflop, så synes jeg ofte, det er et tegn på, at de er relativt passive. Og så får de en gul tag her. Okay, et limp fra UTG. Jeg troede ellers, han var en regular, ham der. Jeg tror bare, ISO er stort. Ja, big blind caller. Jeg tænker faktisk, at det godt kunne ligne et pocket pair, som han gerne vil spille med ham her bag. Så spørgsmålet er, om det er super fedt at se bet. Det er måske bare at se bet hver gang. Men jeg er faktisk lidt i tvivl. Jeg går efter check den her gang og knægte mod Christian Frimodt. Og den her formodet fisk i big blind, der har jeg faktisk lidt et dilemma, men jeg tænker, at det stadigvæk er et 3-bet. Jeg vil bare gerne spille en hånd med ham her, hvis han er en potentiel fisk. Men den er sgu alligevel lidt for god til ikke at 3-bet, synes jeg. Derudover så er der jo også mange fisk, der er glade for at cold call 3-bets med hænder, de bare burde folde. Så udmærket flop. Ja, jo lavere han size, jo mere vil jeg gerne check raise. Så jeg vil selvfølgelig gerne check raise her. Jeg tænker potentielle bluffs, det består ofte af bouters, draws. Det kunne være knæk 10 suited med en hjerter. 10-9 suited med en hjerter vil også være et godt bud. Han caller relativt hurtigt. Der er nok en del af mine bluffs. Der er i hvert fald nogle af mine bluffs, der giver op. Han har selvfølgelig også nogle pocket pairs i sin range. Jeg tror faktisk, at jeg overvejer et check her. Jeg tror, det bliver svært at gå for value på flop turn river. Og måske så, hvis han har nogle floats, så kunne han måske bluffe på s'et. Det kan godt være, at det er en stor blunder, at jeg bare skal bet turn hver gang. Den kunne jeg godt finde på lige at kigge igennem i en sim. Og se, om det overhovedet giver mening at check turn her til. Så tænker jeg nok, et stort bet giver umiddelbart mening. Jeg tænker, at han godt kunne sidde med S-høj relativt tit med den her linje. S-knægt S10. Så hvis jeg gerne vil ud og bluffe, så vil jeg nok nogle gange foretrække en stor sizing. Derudover så synes jeg, min linje, jeg tænker det er ikke så typisk at tjekke turn med 3-1 her på turn. Nå, S6 suited, den er blevet tjekket ned, og Christian better stort på river. Jeg tænker, jeg er nødt til at call her, fordi jeg kommer til river med en del dårligere hænder. Connect it off. Ja, det ser ud til, at han har S-høj og lidt i tanken. Eller, han har det S-høj og lidt i tanken. Jeg gætter på S-konge, S-knægt, S10. Okay, på 4. Så han tænkte, at jeg var full of shit, når jeg tjekkede turn her.
og overbettet river. Det er alligevel lidt, men ja, jeg er også ret polariseret med den sizing, jeg vælger. Så jeg kan egentlig godt forstå callet, og her kan jeg godt lide at check raise af og til. Jeg kan i hvert fald skyde videre på en... Ja, det er nok en lidt tynd check raise, men jeg har da en 9, og jeg kan skyde videre på en knæk, giver mig også noget potentielt barrel mulighed, synes jeg. En konge er nok ikke lige det kort, jeg er mest interesseret i at se. Det giver mig i hvert fald ikke mere equity. Jeg tror bare, jeg giver op der. Jeg tænker en hånd som 5-4-6-5 knæk 10. Bluffer før 10-8 i hvert fald. Sjov idé, at Christian vælger lavt bet på turn her. Jeg tænker bare at folde 10-8 overfærd. Kan jeg ikke rigtig se. Jeg har så mange andre muligheder. Ja, en formodet fisk. Trebetter. Lidt over 4x. Generelt så har fisk jo lidt stærkere trebet ranges end de burde, så jeg tænker bare folde konge 4 suited. Det er i hvert fald mit indtryk, at de caller for meget og trebetter for lidt. Dame 3 suited, der er i hvert fald bagdørsmuligheder her i forhold til at skyde videre på turn. Der var en af dem. Og jeg tror ikke han folder et S, så mit bet er ligesom designet til at lægge pres på 4x, 7x. Eventuelt konge høj og nogle floats. Jeg er faktisk lidt nysgerrig på den der dame 10 overfond. Om der er noget logik i at check turn efter jeg check raise og flop med dame 10. Det som jeg umiddelbart tænker, det er, at jeg ikke har vildt mange, altså der er mange af de hænder, jeg gerne vil check raise bluff med på flop. De er ikke super glade for at bet videre på et S på turn, har jeg en idé om. Nå, han trebetter endnu en gang, og det er selvfølgelig bare et call med S-knæk suited. Og nu har han trebettet, ja, 2 gange har vi lige set, så måske trebetter han lidt mere, end jeg umiddelbart forventede. Det er selvfølgelig en god start med det her flop, bortset fra at jeg er rimelig langt bagud til S-konge. Eller undskyld, jeg er selvfølgelig ikke langt bagud. Det var dumt sagt. Jeg er bagud, hvis jeg ikke rammer mine ruder, og bliver stærkt på turn, hvis jeg ikke rammer mine ruder. Nå, men ja, det er selvfølgelig bare et call ned her. Okay, han er S-konge der. Nej. Så han var en af de aggressive trebetter, og jeg tog fuldstændig fejl i min antagelse. Lige se, hans bluff 9-4 suited. Interessant. Kong knæk suited mod en formodet fisk. Der handler det jo bare om at få så mange penge i potten som muligt her. Se den der 9-4 suited, han... Ja, der er ikke rigtig så meget han kan gøre, når han rammer 2 par selvfølgelig. Jeg synes faktisk, at den her pool ser bedre ud, end jeg havde troet. Nu er det jo meget live poker, jeg spiller, og ikke så meget online længere, men der er sgu da egentlig meget god action. Hvad har vi her? Torsdag eftermiddag klokken 2. Det kunne da godt være, at jeg skulle åbne nogle borer af til. Bruge lidt tid på det. Ja, jeg tænker, det der... Den går selvfølgelig primært i call.
Går den i 3-bet nogle gange? Det gør den formentlig. Ja, lav c-bet. Spørgsmål om jeg har check raises til den size. Med S-høj, så har jeg måske lidt rigeligt showdown value til at check raise. Til gengæld så har jeg en mulighed for at lægge rimelig meget pres på turn og river. Altså det her det er jo klart bedre for min range, så jeg tror faktisk det vil være en god idé. Jeg kunne forestille mig, at det teoretisk set er korrekt at have en lav lead size her. Hvis han har 2 random kort ved siden af S3, så har han jo noget equity, som jeg lukker ned for. Hvis han bare folder her på turn. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at min range er meget ved at filtreret efter call pre og check call flop. Så jeg tror jeg kunne forestille mig, at det er en god idé at leade fuld range her med en lav size. Jeg tror lige vi skal skrive, at han er 3-bet BB i button. Det er meget godt at vide, at han er typen, der gerne gør det, når jeg flopper sgu da meget godt. Og her der check raiser jeg jo gerne med 10-9 dame 10. 7-6 kunne være et muligt check raise, flush draws. Konge 10 roder, der er en del check raise kandidater, synes jeg her. I hvert fald lige dem jeg kommer i tanke om, har jeg nævnt. Og vi har et hurtigt call, så 10-9 completer der. Så mine check raise kandidater, det er jo så flush draws. Flush draws, 6-7 suited, S10 roder. Så jeg tænker, at en relativt høj size ser bedst ud. Han har alle komboer af 10-9 suited, det er 4 komboer, så har han 6 komboer, 9 komboer af knægte 9 og damer. Undskyld, knægte damer, 8 knægte damer. Jeg har nok alle komboer af 10-9 suited, 10-9 off. Så det kunne godt være lidt... Det kunne godt se lidt svært ud at få kæmpe value på turn river her. Og her kan jeg ikke rigtig se spørgsmålet om en blok kunne give mening. Nej, det tror jeg ikke. Jo, måske et lille blok. Nej, jeg tror, Den kan jo helt sikkert godt blokkes her. Hvis han skulle bluffe nu, så er det jo busted flush draws. S6 i spar. Der er sgu ikke så mange. S6 i spar. Ja, S-knæk, konge-knæk kunne begynde at bluffe her i frimos spot. Han har knæk 10 suited, han har selv 9-10, han har konge 10 potentielt. Jeg tror sgu bare, at jeg vælger et tight fold. Jeg tror bestemt ikke, han value dårligere end en 10'er der. Også en hånd, der er interessant at kigge videre på. Den ene ting, jeg tænker, det er, om jeg caller river nogle gange her. Og om jeg måske blockbetter for value. Det kunne jeg godt gøre sammen med nogle busted flush draws for at tage om af for eksempel S-knægt, konge-knægt. Måske et blockbet ville nok være meget godt med den her hånd. Jeg slår 7-8, knæk 10 completer. Nogle random floats. 7-8 blokker jeg lidt. Ja, lad os se på det. Knæk 10. Ja, den går vel i check raise nogle gange. Godt nok mange... Altså nu vælger jeg også lige den aggressive løsning her. Ret mange gange i træk.
tror bare, jeg vælger at give op her. Man kan sige, jeg kan selvfølgelig godt få ham til at folde S høj af til, potentielt med et riverbed. Det er bare ikke engang sikkert, at han folder S høj. Jeg tror egentlig bare lige, at jeg lukker ned her om ikke så længe, og så tror jeg lige, at jeg kigger nærmere på den her par 4 hånd, jeg havde mod frimod. Det er jeg rimelig nysgerrig på. Dame suited. Det er vel bare et bet. Et range bet formentlig. Yes, okay, der var ikke så meget mere action tilbage her, så lad os lige prøve at kigge på den her på 4 hånd i Wizard. Okay, så vi har hånden her, vi har frimode, der jo åbnede i hijack, og jeg kalder i big blind. Og det her, det var floppet, knægt 8-4, jeg lige se om den er helt rigtig. Yes, ruder, ja, den ser rigtig ud, så jeg tjekker. Og hvad for en size bettede han? Han valgte skal vi se. En tredjedel pot. Ja, han better en tredjedel pot. Lad os bare tage den der. Og så kan vi lige starte med at kigge på, hvad for nogle hænder er det, som jeg check raiser mest højfrekvent. Jeg snakkede lidt om 10-9, dame 10, konge 10, så diverse 6-5, 6-7, altså så ja, straight draws og gutters og nogle hænder med bagdør equity. Det ser ud til, at der er en lille smule S-højde check raiser her. Lad os se, det ja, der har noget S10 primært, når der er en spar på siden. Vi har S7 primært med en spar på siden. Så okay, det er der vores bluffs kommer fra. Så har vi selvfølgelig sætsene, 4 der check raiser hver gang. Og knækkene der mixer lidt, altså 4'erne de unblocker selvfølgelig hans value hænder mere. Så det er jo meget simpelt. Så hvor meget check raiser vi til? Jeg check raised til den her size cirka. Han vælger call, og så har vi, var det hjerte dame der kom. Hjerte dame, ja. Okay, så kan vi se. Ja, jeg fortsætter. Jeg tjekker nu 50% på 4. De tjekker faktisk 20%, 15-20% af tiden. Det har ret stor betydning, at 10-9 completer. Vi kan se selv 8'er tjekker en lille smule, straights tjekker en lille smule. Ja, og så er der nogle 2 parter value better. Lad os kigge lidt på nomad hands, de hænder der er mest højfrekvent bluffer videre. Det giver mening, det er 10-7, fordi den blokker 10-9 i spar. Og 9-7, der også blokker 10-9 i spar, er også glad for at bluffe det samme med 10-5, 10-6 plus drawsene. Så har vi 7-6, og den unblocker vel, tænker jeg, nogle af bluffsene. Den unblocker måske konge knægt. Måske S-knægt, jeg ved ikke om S-knægt caller hver gang. Nå, anyway, hvis jeg nu better videre her, kan vi lige prøve at kigge på, så vil det ofte være med en size på, 3/4 pot bliver benyttet ret hyppigt. Så lige se, hvis jeg nu havde bettet den her size, jamen okay, så kan vi godt se, S-knægt begynder han faktisk at folde, og konge-knægt og S-knægt folder til 3/4 size her. Der er nok en del spillere, der er lidt tilbøjelige til at kalde på turn her, selvom de ikke burde. Konge-knægt suited folder også, og de hænder der kalder i stedet for, det er
Dame 10, knæk 10, der har en lidt mere equity. Ja. Okay. Nå, men den gik jo check. Så, nej, det gjorde den jo ikke. Jeg sejler rundt. Hvor meget er det, jeg better på turn? Jeg better tæt på pot. Lad os bare sige, at jeg better 3/4 pot. Det er det, vi har i den her sim. Og han caller. Og så har vi den her river, hjerter 9. Og der forestiller jeg mig, en block size kunne være en option. Ja, meget, meget lav block size. Så det er faktisk ikke rigtig et stort play. Altså jeg tjekker 96% af tiden med par 4. Og undskyld, jeg tjekker, hele min range tjekker 96,4% af gangene. Så det er korrekt med et check. Og så kan vi se her, hvad er det for det første, han har alle de her straights, han har pænt mange straights i sin range. Så hvad er det, han begynder at bluffe med? Han bettede, cirka halv pot. Lad os tage 32, det er den, der er mest frekvent her. Så lad os tage 32, hvad er det, han bluffer med? Det er busted flush draws med konge høj. Så er det noget S-konge. Og den tror jeg, der er ret mange, der ikke kommer til river med. Jeg tror, der er ret mange, der ikke caller turn med S-konge. Når jeg better videre her på damen, så har han nogle lave par, han laver til bluffs. 8-7 suited, konge 8 suited, ja. Og så skal han bluffe af og til med de her meget lave par, som der er nærmest ikke nogen, der kommer til river med. Så det er primært busted flush draws og nogle få S-konger, som han har i sin range for bluffs. Så jeg tvivler stærkt på, at jeg har et call, når han better halv pot. Ja, par 4, den folder. Caller lige 1% af gangene. Men jeg tvivler på, at der bliver bluffet nok på river i det her spot. Så ja, det ser ud til, at jeg fik spillet den her hånd ganske udmærket. Lad os lige hurtigt tage et kig på den anden hånd. Det var den der dame 10, hvor at jeg valgte at check turn. Jeg prøver lige at finde den frem. Ja, det er den vi har her. Den er jeg noget mere i tvivl om. Jeg finder den lige frem og kører en sim i. Okay, så vi har hijack the racer, og jeg caller i big blind her. Den går check. Og hvad var det nu han bettede? Det var en lav size, hvis jeg husker rigtigt. Han bettede, cirka lad os bare sige en tredjedel pot. Og jeg vælger at race her med dame 10 off. Den racer, størstedelen af gangene, men den caller også nogle gange, kan vi se. Så vi racer, han caller. Og så havde vi det her S. Og der er jeg så rimelig spændt på, om det er rigtigt at tjekke dame 10 af og til, og det ser det ud til, at det er. Den tjekker faktisk oftere end den better. Jeg tjekker over 50% af gangene med dame 10 off her. Og så er det interessant at se, hvad er det for nogle bluffs, som jeg har. Det er knæk 10 ruder, knæk 10 hjerter, der kan lide at bluffe af og til. Så det er generelt bare flush draws. Det giver mening, det primært er flush draws. Har jeg nogen der ikke er flush draws? Nej, så det er knæk 10 off her. Okay, så der er nogle bluffs, men det giver mening, at jeg er ved at løbe lidt. Der er ikke super mange bluffs, så det må også være derfor, at dame 10 den tjekker nogle gange, antager jeg. Ja, den går i hvert fald check, og han tjekker tilbage. Og så havde vi den her turn, en hjerter 7, og så er det ret sjovt at se, om jeg har et overbet. Ja, det har jeg, og vi se, der ligger 15 i potten, så jeg har en overbet size her, der hedder cirka lidt under halvanden gang pot. Og dame 10 er ikke en af de hænder, der er så glad for at gøre det. Der har vi til gengæld noget konge dame off, der godt kan lide at gå med et overbet af og til. Det er meget nede i noget lavfrekvent noget det her, fordi at det er kun 1% af gangene, at et overbet forekommer, så det er ikke en særlig hyppig ting. Men det er der noget, som teorien kan lide at gøre af og til. Og det som der overbetter,
det er faktisk primært lave par, der nok gerne vil lægge noget pres på S-høj og mellempar, antager jeg. Par 3 vil gerne gøre det nogle gange, 4-2 suited vil gerne gøre det af og til, 3-2 suited, 5-2 suited, men ikke et særligt hyppigt play. Men der er nogle trips her, altså dame knægt off og kong dame. Anyway, lad os se, hvis jeg better 22, skal han call med på 4 nogensinde. Der valgte han jo at lave et relativt løst call. Og den skal han folde primært 97% af gangene, så den har et call en sjælden gang her. Så det er ikke et fuldstændig 100% pure fold, men det er et call, der ser ud til at være tabende. Og hvad med hans s'er? Lad os sige, det var ligesom det, jeg prøvede at lægge pres på, hvis jeg nu bare havde et bluff. Og der kan vi også se, at s'erne bliver cirka indifferente til et overbet. Altså et S skal calle lidt over halvdelen af gangene og folde halvdelen af gangene. Jeg tænker, der er nok en del spillere, der måske overcaller lidt med et S, når jeg har tjekket turn. Men altså, det er bare en antagelse. Det dårligste, han skal calle med sådan ret ofte, men det er de her mellempar og parkongen, der skal calle med en frekvens. Så okay, det ser da ud til, at jeg sådan var nogenlunde inde i den sådan rigtige tankerække lige med det her 2 hænder. Så ja, det tror jeg egentlig bare var det for nu. Sig til, hvis I har nogle gode idéer til hænder, jeg kunne have spillet anderledes, eller idéer til, hvad jeg kunne gøre bedre. Det er meget interessant lige at kigge på nogle af de der var nogle gode kommentarer i den sidste video, som jeg gjorde, at jeg fik anledning til lige at kigge nogle ekstra spots igennem. Men yes, det var bare nok for nu.